Kim, tillykke på fødselsdagen. Det er fandme et rundt tal. Det er 50 år. Du er 50 år gammel. Og vi har kendt hinanden, ja, hvad har vi? 36 år eller sådan noget. Og det har været 36 fantastiske år. Du har været en af mine absolutte bedste venner, og jeg sætter virkelig stor pris på al den tid, som vi bruger om lørdagen og søndagen i weekenderne, hvor vi sidder og hygger os med en lille gammel zombie-slæng og senest med et lille andet projekt. Du har været det meste bil, tror jeg faktisk, i mit liv. Det meste bil, du nogensinde har haft. Og du er så absolut så meget værdsat. Du har bare været kanon. Jeg elsker dig.